Jeg er klar. Optager du? Jeg optager. Vi er klar til jordbærchili. Skål, Bjarne. Mørkhøj bodega. Jordbærchili. Det er en dejlig rød chili. Stort set uden smag eller noget. Bjarne og Frank, de er seje, er de? Vi ses jo ikke på rækker, vi ses tit, vi ses. Ej, det er bare sjovt. Jeg er nødt til at sige, at det er en sådan en rød ghost-halløj. Den der med jordbær smagen, den holder ikke helt. Det var vel ikke søde jordbær. Det er det, der sukker på jordbærne. Ja, en reste på jordbær. Den er sej den her gang. Hvad mener du? Lave med, de er lige udsolgt. Den er sej. Jeg har fået en rød. Den er smagt, jeg er i gang med. Så smag. Jeg har fået det, jeg er i gang med. Der er ikke to køddreng. Ja, resten er gode. Der er ikke for mange opgiver. Det er stærke sager. Ikke selvpinerne. Det var rød peber. Så har man set sin ekskæreste med Ronny! Er du færdig i barn? Det hjælper ikke noget. Kan vi få noget mælk? Ikke ryste for fanden. Hold nu op for fanden. Det skal Jamen, jeg skal bare arbejde med det. Ej! Hvor mange er det? Behold det i munden! Behold det i munden! Jeg har knolden med lort. Ronny, jeg skal en krog. Jeg skal ikke have nogen af hælerne. Jeg skal en krog. Ja, hvad skal jeg så? Kan I smage? Gør det? Jo. Det smager lort. Selv Bjarne gør det. Er de en hul i der? Det er en dej. Hvor er de tårer i øjnene? Behold det i munden! Det bliver stærkt med det samme. Hold nu kæft, hvor er I sjov at tænke på, ja. Det er eddermame sødt, det her. Hvad sker der? Det hjælper ikke, det der. Jeg har sådan en, er du klar over, at den kommer? Øl virker ikke. Når Bjarne står sådan, så har han fast. Ej. Bjarne, din næse er rød. Ja, det er sprut. Er det dig, vi kalder bavianrøv, eller hvad? Ja. Ja, men du har fået dato. Hold kæft, det ser hårdt ud. Hun har de samme dato. Hvad er det, du graver efter? Sidder der noget i kabinen? Ja, jeg tror, jeg har noget med det. Vi har de samme dato. Ja. Hvad er I døde i to, eller hvad? Vi har de samme dato sammen og komme ud med en dato. Det har jeg sagt, jo. Har de fundet ham fra en skulder? De to, jeg har fri, dem holder jeg fri til. Det var meget med Jeg var bare dårlig. Okay. hun normalt ikke går. Chiklas, jeg tager hatten af for dig. Det her, det gør jeg aldrig mere. Jeg har ikke smagt det. Det
Det er hårdt lavet. Det gider jeg på. Skal I have en til? Nej, tak. Er det rød ghost eller hvad? Nej, det er en, der er værre, kan jeg fortælle. Okay, jeg vidste ikke, der var noget, der var værre. Så var venner, du skal bare toilettet, Frank. Det er snart over. Frank, du skal... Og det er ikke mere øl. Flere bajer. Jeg er udsolgt. Jeg tror, en varme er bedst. Prisen er stedet til 40 kroner lige nu. En varme øl, Frank, er bedst. De næste 5-10 minutter. Det er snyd! Han gav op. Det er snyd. Hvem godt forstå? Du skal selv tørre op. Ej, jeg synes simpelthen ikke, det er ikke. Og det bliver faktisk værre at brække sig. Anden gang, de gør det her i aften. Nå, vi skal lige smelle den. Ja, men det var ikke en halv før. Denne her. Og så vil jeg... Det er jeg faktisk også. Det er rigtig fint. Det er dejligt at komme ind. Og jeg vil så også sige, at jeg valgte en... Ja, ja, men han gik. Var det dejligt at se jer. Altså, du spændte dig, men Tabasco, den er slet ikke nok. Ja, det er dejligt at se jer. Ja, det skal vi arbejde. Det er... Jeg kommer ikke til at græde over det. Hold da op. Nå. Det er nok noget af det værste, jeg har prøvet. Ja, Bjarne, jeg tror også, jeg valgte en der var hård. Det var en ghost, du fik. Jeg tror faktisk på det. Det ser sådan ud. Hvad skete der derude? Der skete ikke meget. Så jeg lavede mig stærk. Kommer ild ud af, mand. Det var bedst ud af 3. Var det ikke bedst ud af 3? Chili ud af næsen, det er ikke så hyggeligt. Ja, det er ikke engang løgn, men det er... Var det ikke bedst ud af 3? Det er farvet, det der kommer ud, mand. Prøv selv. Gør mit pæst ikke godt. Som man siger. Jeg tror ikke, nogen sømmer det papir. Jeg skal. Du skal ikke bruge det der i hvert fald, mand. Ja, de har jo dog i røven. Ja, tæt på. Ja, godt lavet. Tøsdreng. Men man kan da se... Nej, det er rigtigt. Man spejder en tur ned til syden og får lidt sol. Den er ved at komme over nu, ikke? Hvad er forskellen? De har samme hudfarve som Henning derovre. En ren... En ren egen snabel. Det er jo moren her i et stykke tid, kan jeg se. Ja, og det er jo sundt. Men jeg får resten og den på. Ja, med chokolade. Det var det. Ja! Tak for kampen. Selv tak, Bjarne. Godt måde. Og i lige måde. Egentlig siger tak til mig. Tak, kameramand. Og tak for den dejligste chili, jeg nogensinde har smagt. I september måned 2014. Ja.